Vi vil gerne fremlægge om teksten Et brev til Tobias af Grethe Roulund, som hun har skrevet i 1997. Teksten er under fordybelsesområdet i krig. Ja, og vi har valgt teksten Et brev til Tobias, fordi at det er en novelle, der giver stof til eftertanke og giver et rigtig godt indblik i krigens rædselsfulde verden. Og det synes vi er meget centralt, da vi har trukket fordybelsesområdet i krig. Det der med at få at vide, hvordan man skal takle tingene og sådan noget. Så synes vi også, at den novelle, vi har valgt, giver rigtig god anledning til at analysere, perspektivere og fortolke. Ja. Så vi går i gang med analysen. Hvis vi lige starter med handlingen. Historien handler om en tysk soldat, der er blevet sendt i krig. Vi regner med, at det er 2. verdenskrig, eftersom at der er meget med jøder i historien. Men det er bare et gæt, fordi man får ikke at vide, hvad det er for en krig. Historien starter på en togperron, hvor der er en meget akavet stemning. Man får ikke i starten at vide, hvad den akavede stemning skyldes. Men ingen ved rigtigt, hvad de skal gøre af sig selv. Han begynder så at skrive et brev til sin lillebror, fordi man kan mærke, at han gerne vil fortælle, hvad der er sket. Men det ender så med, at han bare skriver og beskriver hans omgivelser, som så er meget smukke, så han slet ikke får skrevet, hvad det var, han ville. Senere i historien kommer der så et flashback, hvor man så får at vide, hvad der er sket, og hvad den akavede stemning skyldes. Ja. Så har vi tid og komposition, og det synes vi er vigtigt, fordi at der handlingen egentlig foregår over rigtig, rigtig kort tid. Den foregår sådan set på en eftermiddag, men så er der 2 flashbacks til den foregående dag. Og flashbacksene er sådan set rigtig, rigtig centrale i historien. De fylder meget. Ja, men vi ved egentlig ikke, hvornår historien den sådan foregår. Formentlig under 2. verdenskrig. Ja. Personer. Hvis vi ser på jeg-personens udvikling, så man kan godt mærke, at den bliver påvirket rigtig meget af krigen. Han er meget utryg og usikker ved de situationer, han bliver sat i, men vælger at vende den anden kind til, fordi at der simpelthen ikke er noget at gøre, eftersom han ikke rigtig kan bestemme noget. Han bliver nødt til at tage afstand fra det, for at ligesom også kunne være menneske i de ting, han gør. Fordi at nogle af de ting, han oplever, er så umenneskelige, at han ikke rigtig ved, hvad han skal gøre af sig selv. Ja. Hans forhold til familien er også rigtig svært, fordi han ikke rigtig ved, hvor nogen af dem er. Han skriver så til hans lillebror, som han heller ikke ved, om er i live, eller hvad han er. Men han bliver ved med at skrive i håb om, at han er i live, men bare ikke kan svare ham. Og derfor giver hans lillebror en tryghed om, at han i hvert fald er i live. Ja. Man hører nemlig, at der hvor familien bor er blevet bombet, men han har ikke hørt fra familien eller noget som helst, så han ved sådan set ikke, hvad der er sket. Nej. Så på den måde kan man mærke, at han som person udvikler sig rigtig meget, eller har udviklet sig rigtig meget, i det der med, at der er krig, og den der uvished, der altid er i det at være i krig. Ja, nemlig. Så vil vi læse et stykke op fra historien. Kære Tobias, håber du har det godt. Vinden blæser i turevne pengesedler og visne blade hen over perronen. Jeg har det udmærket, har meget smukt. Træerne springer snart ud. Det er mest birketræer. Som om Tobias interesserer sig for træer nu. Og i går gik jeg en tur i skoven. Det var vist nok den første virkelige forårsdag. Og vi havde lige modtaget en transport. Alle de pengesedler fra alle verdens lande så det ud til. Når jøderne opdager, at de skal af her i Treblinka, river de deres penge i stykker og smider dem ud af vinduerne. Der var mange fugle, der sang, og allerede små blomster. I går havde jøderne på en eller anden måde rykket brædderne
pigtrådene af vinduesrammerne. En meget tyk jødinde hang ud af et vindue. Hun hang fast i sin frakke, og Ogosa skød hende. Ukrainerne løb tilbage langs sporet, gennem birkekrattet. Der var jøder i krattet og jøder under vognene. Mest børn. Ukrainerne løb, som om de var på harejagt. Kommandanten og jeg stod på perronen under det store ur. Det blev ved med at gå, sekund for sekund, helt ligeglad. Der faldt 2 skud i sekundet i gennemsnit, lagde jeg mærke til. Jeg var også ligeglad. Jeg skød ingen. Mine hænder kan jeg, som du ved, eller måske ikke ved, kun bruge en pistol. Man vender sig til det, Tobias. Det er ikke mennesker, siger man til sig selv. Det er jøder, rotter. Ikke engang ukrainerne og mongolerne er mennesker. Vi udrydder undermennesker med undermennesker. Ukrainerne skyder jøderne, og mongolerne piner de jøder, der læser ligene i kære. Og efter et stykke tid gør det ikke ondt længere. Man tænker ikke, Tobias. Man keder sig. Til sidst var det forbi. Og her der synes vi, at man hører rigtig godt det der med, at hun sådan lidt skøjter fra virkeligheden og til, altså fra de ting han tænker og den virkelighed han har oplevet og til de ting han beskriver for sin lillebror. Ja. Og så beskriver det også rigtig godt den måde han sådan har udviklet sit forhold til mennesker på. Han skriver jo, vi udrydder undermennesker med undermennesker. Ja. Og at jøder er som rotter. Og det tror vi er sådan et forhold, man bliver nødt til at opbygge til de mennesker, altså man er i krig mod. Fordi ellers så er det jo en virkelig umenneskelig ting at skyde en anden person. Ja, det er også, det beskriver rigtig godt, hvordan han så har udviklet sig i krigen, eftersom han bare har lært, at det er det der, man skal sige til sig selv, for ligesom at kunne komme igennem det. Ja, så har vi vores næste punkt i analysen, og det er sprog, og det er faktisk også synsvinkel, for den har vi valgt sådan at føre lidt sammen, fordi at vi synes, at sproget egentlig har rigtig meget med synsvinkelen i det her brev at gøre. Ja. Og der vil vi først se på den lyriske tilgang til teksten, for det synes vi nemlig, der er rigtig meget af. Der er rigtig stor kontrast i teksten. Altså, fordi nogle steder synes vi, at teksten er rigtig lyrisk og med billeder og sådan noget. Og andre steder, der er den bare beskrevet lige på hårdt og fuldstændig uden noget, noget andet. Og der har vi et eksempel med der hvor kommandanten tramper spædbarnet ihjel. Der under hele episoden, der er det beskrevet rigtig koldt og kynisk og rigtig, rigtig hårdt egentlig. Ja. Og ja, det er rigtig barsk at læse den episode. Men så lige efter, der kommer der så den her sætning. Kommandanten går forbi mig og efterlader røde dråber på blomsterne, så det ser ud som om de bløder. Og altså det giver jo altså rigtig mange billeder i hovedet, synes jeg i hvert fald. Ja. Og der er rigtig stor betydning i den sætning. Også bare, at kontrasten, den er så stor i historien fra, når det er så koldt og kynisk, som Emma siger, og så til det med, at blomsterne bløder. Så er det virkelig forfærdeligt. Ja. Og vi ser også blomster som et symbol på fred og liv og kærlighed. Ja. Så når blomster bløder, så er det virkelig forfærdelige ting, der sker. Ja, det er det. Ja. Og vi synes også, at det er meget billedsprog egentlig. Jo, på grund af, at det er symboler på liv. Ja. Og det er også bare, eftersom han lige har dræbt en mor og hans baby, så er det også igen, så det beskriver også lidt, at blomsten står for liv. Ja. Så har vi det med synsvinkelen. Og det synes vi egentlig kommer ind under det der med, at man hører meget om den indre og den ydre synsvinkel i form af det der brev, som han skriver til sin bror. Hvor man både sådan hører
altså man hører jo både de ting, han skriver, og de ting, han giver det hele ud for at være. Men man hører også om, hvordan det egentlig er. Så det er 2 helt forskellige synsvinkler på historien. Som, ja, altså, vi får jo et indtryk, også som læsere, får jo et indtryk af, at det er helt forfærdeligt, det der sker. Men hvis vi som læsere havde fået den samme historie, som Tobias bror får, så havde vi jo fået et indtryk af, at det sted, han var fantastisk, og at han havde det rigtig godt. Så på den måde synes vi, at der er rigtig stor kontrast i det, og at det er rigtig centralt. Ja. Hvis vi så går videre til fortolkningen. Du er færdig også? Ja. Jo. Vi, igennem hele historien, der er der en meget negativt lavet tone. Altså det er forståeligt nok, når det er en historie, der handler om krig og krigens rædsler. Men også fordi, at vores jeg-fortæller er så uenig i de ting, der sker i historien. Og at det så er så, at han er så uenig, så det bliver, og usikker i det, der sker, så bliver det meget tydeligt, at det er en sørgelig historie. Jeg-fortællerens personlige konflikter, hvis man ser på, hvordan de bliver løst, det er jo, at hans personlige konflikt, den går jo generelt ud på, at han vil bestemme med sig selv, om han skal skrive til sin lillebror, hvad der sker, hvad der egentlig sker, det han egentlig har brug for at fortælle, eller om han skal beskrive hans omgivelser, og altså sådan se lidt bort fra, hvad der egentlig er relevant. Og det ender jo så med, at han så skriver til sin lillebror alle de smukke ting, der sker. Ja. Vi tror egentlig, at det er fordi, at han ikke vil dele de forfærdelige ting med andre, og fordi at han vil jo gerne skåne sin familie for alle de forfærdelige ting, han har oplevet, og han synes ikke, at de skal stå i samme situation, som han har gjort. Det kommer de jo heller ikke helt til, men stadig. Så vi tror, at det er derfor, han ender med at fortælle Tobias, hvor vidunderligt der er. Yeah. Og det er sådan set sådan hele historien slutter. Den slutter med, at man så læser brevet, det færdige brev, som han har fået skrevet til sin bror. Ja. Ja. Så har vi vores perspektivering. Og der vil vi gerne perspektivere til Kammerater i krig, da vi synes, at den beskriver den uvished, der plager, når man er en udsendt soldat. Eller vi tror plager. Ja, det regner vi med. Men vi har ikke selv stået i situationen, så vi kan ikke rigtig udtale os om det på den måde. Men vi tror, der er rigtig stor uvished omkring det der med, om man nu nogensinde ser sin familie igen, og om ens venner, ens kammerater, de bliver dræbt i krigen, og man selv kommer hjem i et stykke. Og vi synes også, at den beskriver de ofre, man bliver nødt til at tage, når man tager i krig. Eller ofre, man kan komme til at tage. Ja. Når man tager i krig. Fordi det er jo rigtig store ofre. Det er ofre, der kan betyde handicap og psykiske men. Og det er ofre, der kan ændre ens liv rigtig, rigtig meget. Ja. Ja, det var sådan set det.